Velkommen til den her video. Der er nogen af jer, der har spurgt på den der video, den der vlog, jeg lavede i går. Der er der nogen, der har skrevet til mig og spurgt mig, om jeg ikke gerne vil lave sådan en video, hvor jeg viser alle mine julegaver fra. Og det er der. Det er det, der er nogen, der gerne vil se. Så det er den video, jeg er ved at lave nu. Så jeg tænker bare, skal vi ikke bare se at komme i gang? Okay, så den første ting, den kan jeg sikkert godt se, fordi den har jeg oven på mit hoved. Det er sådan en helt hvid kasket med elastik i. Magen til Rasmus Brøvs kasket. Det var derfor, jeg gerne ville have den, fordi den er magen til Rasmus Brøvs kasket, og bare fordi den er fed. Og sådan. Så den fik jeg bedst med bedst var. Den er jeg helt glad for. Og så næste ting, som jeg fik af mor, den er jeg også helt vildt mega glad for. Det er sådan en lampe her, som man kan folde ud her, og så kan man, jeg ved ikke om man kan se det, men her der er der en tændknap, og så her er der sådan en skrue, man kan justere lysstyrken. Så nu den er oppe på højst, så kan man skrue den helt ned på lavest. Der er sådan nogle prikker, eller sådan nogle streger, der viser, hvad for en vej man skal skrue, for at man får den højt og lysstyrker sig, og hvad vej man skal have for at den er lav. Udstyr. Så så nu er den op på høj, så jeg tænker, skal vi ikke lige se, hvordan den lyser, eller hvor kraftigt den lyser. Den lyser helt vildt kraftigt, og så hvis jeg gør sådan her, så kan I vist rigtig godt se mig. Så ja, den lampe, den kommer jeg til at bruge i alle mine videoer fra nu af. Ja, så ja, det jeg skal bare lige have. Og så fulgte der den her lampe med, og så fulgte der sådan en kæmpe batteri her med. Der skal 6 små batterier med. Og så skal jeg også lige finde noget andet, som der fulgte med lampen. Hvis jeg kan finde det. Nå, jeg kan i hvert fald fortælle jer, at det er sådan nogle, hvad hedder det? Og kan jeg ikke godt finde dem? Og det du også gør. Der var de, skal I se. Der fulgte der også sådan nogle 2 af dem her med, så man kan sætte op foran lyset, og så får man og så kan man vælge, hvad for en type lys man skal have, eller om det skal være skarpt lys eller blødt eller sådan noget der. Så ja, det var de her 2 ting, og så fulgte der også noget andet med, men det bruger jeg lige nu, men det er sådan en, hvad hedder det nu, sådan en lang skinne af en art, med en masse skruer i. Og så kan man i den ene ende, der kan man skrue sit kamera på, og den anden ende kan man skrue den her lampe på. Og så kan man jo sætte de der skinner sammen, så hvis jeg sætter den ene lampe her for eksempel, og jeg har en til lampe, så kan jeg skrue den anden skinne på nedenunder mit kamera, og så kan jeg sætte en lampe ved siden af mit kamera, en lampe hvert sted ved mit kamera, så jeg får rigtig fed lys. Og de her lamper, dem kan man sætte sammen, så man kan få sådan en kæmpe stor firkant af lamper. Det er rigtig fedt. Men ja, så jeg skal lige have en til de der lamper der. Og så er mit setup næsten fuldstændig. Jeg mangler lige en til de her lamper her, og så mangler jeg en mikrofon, som lyden den bliver bedre end hvad den er nu. Og så mangler jeg vist også et objektiv, og måske en større kameratask, hvis det bliver nødvendigt. Det tror jeg, det gør, men nu må vi lige se. Og så den anden ting, den her ting har jeg fået min lille ind i min. Det er sådan nogle lyskæder, eller sådan en, I kan se her på billedet, det er sådan en lyskæde, hvor at man kan sætte den her USB-stik ind i sin iPhone, og så den her ind i en USB-klods til at lade op, man kan sætte i stikkontakten med. Og så lyser alle de her pære farver, ligesom en lyskæde af det. Så det er faktisk, den har jeg ikke lige rigtig fået pakket ud endnu, men det, jeg må se, at jeg har pakket den ud og testet den. Det ser nu meget fedt ud, og det var en god idé, synes jeg. Og så, ja. Og så fik jeg sådan en her lyskæde her, med sådan nogle røde kugler, som der lyser. Ligesom så, det er sådan en lille lyskæde med sådan en batteri, hvor man skal bruge batterier til, og så man tænder og slukker, så ja, den glæder jeg mig også til at få pakket ud. Og så har jeg endelig fået Candy Crush sengetøj.
Det har jeg ønsket mig i hvad? 2 år nu eller sådan noget. Og de har Fætter B'er har haft udsolgt hele tiden. Eller vi har i hvert fald ikke kunne få fat i det før nu. Så det fik jeg af mormor, tror jeg det var. Så ja, det skal vi ikke lige lave fump med den her. Så det er jeg bare rigtig glad for, at jeg endelig har fået Candy Crush-sengetøj. Så jeg er nemlig rigtig, rigtig glad for. Rigtig. Og så fik jeg også en gave af Mette Bjørn. Hende fik jeg sådan nogle store, dejlige, varme futter af. Så jeg kommer nok ikke til at fryse mine fødder mere. De bliver nok dejligt varme, mine fødder. Så ja, fordi de er nemlig lavet ud af uld, eller sådan et eller andet rigtig blødt noget i hvert fald. Og så er der sådan nogle takker herunder, som man ikke glider. Så det er jo bare lækkert. Og noget. Den tager vi lige først. Og så har jeg fået en oplader. En orange oplader til min iPad. Eller som jeg enten kan bruge til en iPad eller iPhone. Det må jeg lige finde ud af, men i hvert fald, jeg fik 2 oplader i dag. Eller i går. Jeg fik 2 oplader i går aftes, så en orange en, og så en, der kan lyse. Så ligesom en lyskat. Så det er jo også meget rart. Så jeg tror, jeg har sådan 3 oplader, som en oplader, jeg fik sidste år, som jeg ikke har fået pakket ud endnu, og så 2. Så jeg tror faktisk, jeg har 7 oplader i alt, eller sådan der. Og nu kommer vi til noget fedt. Fordi jeg har også min bonus store søster, min bonus lille søster, eller ja, min bonus søsterne, de har været så søde og så købe en musemot til mig, hvor de har selv kunne designe den, så en musemot med mig og Rasmus Brohav på, det er bare godt lavet, synes jeg. Den er bare simpelthen så fin. Ja, lad os gå i gang nu. Ja, lad os lige finde noget. Og så fik jeg også virtual reality briller i går. Altså, hvor man kan sætte sin iPhone ned i, og så kan man... der er stadig noget beskyttelsesfilm herinde. Så... men så skal man vist åbne den her et eller andet sted, og så kan man putte sin iPhone der ind i. Så det glæder jeg mig rigtig meget til at prøve. Så ja. Jo, jeg tror godt, min telefon den kan være der i, men det, nu må vi lige se. Og så har jeg ikke ret meget andet, når jeg bliver det der telefon. Og så har jeg ellers... nå jo, det er rigtigt. Ja, og så fik jeg en taske af far og Pia i går. Og det er simpelthen en taske, som jeg har ønsket mig helt vildt meget. Det er simpelthen en MSI gamertaske. Og det er så fedt, fordi der er så mange lommer hernede i. Og det endnu fede er, kan I gætte hvad jeg har inde i den inderste lomme? Det kan I ikke, men når jeg åbner her, så kan I godt. Tada! Jeg har min MSI computer dernede i. Og det var nemlig derfor jeg ønskede mig den her taske. Det var fordi, så jeg ikke skal rende rundt og slæbe på den computertaske, jeg har nu, fordi den er altså lidt stor og lidt bred og sådan lidt af hvert, så... men ja, den er jeg altså bare super glad for, den her MSI computertaske her. Så det er lidt... ja, det er rigtig dejligt, at jeg har fået sådan en langt om længe. Og så har jeg ikke så meget mere andet, end jeg har fået en masse slik. Og når jo... de her griseskonfiduser, dem vandt jeg i går i mandelgaven. Dem vandt jeg i mandelgaven i går. Så... og de hedder skumma julegrise. Kan I lige se her? Så det... de ser... de er faktisk ret nuttede. Jeg gider ikke rigtig til at spise dem, fordi de ser så fede ud. Og så fik jeg... og så nogle karamelstænger her. Sådan nogle stjerneformede nogen. Dem kan jeg simpelthen så godt lide. Og det er karamel. Så det er bare lækkert. Det er bare helt vildt lækkert det her. Og så fik jeg skumhjulemand i går. Så det,
Og dem elsker jeg bare helt vildt meget. Jeg er bare lidt træt af, at jeg kan spise så mange af dem, før jeg får lidt dårligt. Og så kommer min bøvse også. Hver gang jeg slår en bøvse, så lukter de skumnæsser helt i lov i en time eller sådan noget der. Det kommer jo an på, hvor mange jeg spiser, men det... Og så har jeg fået sådan en pose her med julemænd og snemænd, chokoladejulemænd og alt muligt lækkert. Og så har jeg fået en hel pose fuld af pebernødder. Så det er jeg også rigtig glad for. Og ja, det... Tusind tak til alle dem, der har givet mig gaver. Det har været rigtig fedt. Jeg fik sådan med 1200 kroner. Jeg havde sådan med 1200 kroner efter i går, så. Men med mine egne penge. Og de penge tænker jeg, at jeg skal bruge på en mikrofon. Så hvis I kender det kamera, som det hedder Sony A6000, og I ved, hvad for nogle mikrofoner man kan få der til og sådan noget, så må I gerne skrive ned i kommentarerne, hvad for nogle af de tre mikrofoner. Der er den der shotgun, og så den der med to mikrofoner, og så den der Bluetooth-en. Så må I gerne skrive ned i kommentaren, hvilket af de tre mikrofoner er bedst til at filme med. Eller hvad for en mikrofon, der giver bedst lyd i sine videoer, fordi jeg gider ikke rigtig at købe en mikrofon, før jeg ved, hvad for en, der det bedst kan betale sig at købe. Så ja, men ja, det var alt, hvad jeg havde for jer til jer i dag. Så ja, men jeg håber bare, at I havde en rigtig god juleaften i går, og jeg håber, at I fik det, I ønskede jer. Det gjorde jeg så nogenlunde. Eller jeg fik faktisk ret mange ting, som jeg ønskede mig. Så ja, det er bare dejligt. Men så må I gerne. Så bare have en rigtig god dag, og så hygge jer med alle jeres julegaver, og så må I gerne skrive noget i kommentaren, hvad I har fået. Det synes jeg kunne være sjovt at høre. Så ja, det. Abonner min kanal og abonner min kanal, tryk abonner, og så husk at slå den der klokke til, for så får du en besked, hver gang jeg uploader en ny video. Så det er meget rart, i stedet for at man skal gå helt op i søgefeltet og søge på mit navn. Det er lidt besværligt, men ja. Abonner min kanal, så er I søde. Så er du sød, hvis du abonnerer min kanal. Og hvis du ikke er, ja, så er du stadig sød. Skriv ned i kommentaren, hvad I har fået julegave, og så må I rigtig gerne dele den med jeres venner og give den her video et kæmpe like. Så vil jeg blive helt vildt glad. Og ja, så tror jeg ikke rigtig, der er mere at sige end... Vi ses jo igen den... Er det den 30. eller 31. der er nytår? Det kan jeg aldrig huske. Jo, det er den 31. Så ses vi igen den 31. december. Fordi der laver jeg nemlig også en nytårsvlog. Så der kan I godt begynde at glæde jer til. Så ja. Men det var vist alt det, jeg havde til jer i dag, så... I kan bare have det godt til næste gang, vi ses. Hej!